Cinematic af det her. I dag der skal jeg vise jer den hurtigste vej til Jumpyard Fields. Hvad skal vi op i Jumpyard? Nu er der to forskellige måder, vi kan komme op til Jumpyard. Enten så kan man tage vores rulletrappe, eller også, hvis man er doven, kan man tage vores elevator. Så velkommen til den her video, der skal jeg back. Så nu er vi på anden etage, hvor Jumpyard ligger, og hvis vi bare følger den vej, som jeg går, så kommer jeg ind på Jumpyard. Så kan vi se legepladsen, og så kan vi bare følge stien, så kommer vi ned til Jumpyard. Så nu har vi fulgt vejen over til Jumpyard, som er her, så lad os bare smutte op til Gustav og se, hvordan I kommer ind og hopper. Gustavs lillebror. Hej Gustav. Hvad så? Skal jeg close-up cinematic af det her, bror? ASMR. Det er hvordan du kommer ind i Jumpyard. Og så husk dine strømper. Hoppestrømper.